Tommy Bækman, anden hjemmekamp i træk. 2 mål fra dig. Hvilke ord har du sat på det? Det er selvfølgelig dejligt. Det er noget, jeg godt kan vende mig til. Det må gerne gå ind og blive en vane, det håber jeg også, det bliver. Det er bare dejligt at spille her lige pt. Det fungerer, og vi begynder at vinde på hjemmebane også, så det er rigtig lækkert. Vi har været en tur i statistikken og kigget. I sidste sæson scorede du 5 mål. Nu er vi 7 kampe inde, og du har scoret samme antal mål. Hvor mange mål scorer du den her sæson? Det er svært at sige. Jeg håber selvfølgelig bare at holde mig skadesfri, så tror jeg, der kommer flere. Så kan jeg håbe, det kan gå ind og blive 2-cifret. Det kunne være sjovt at prøve. Det er lang tid siden. Hvad betyder den her sejr for jer? Det betyder, at vi får et godt hul ned til bunden. Jeg tror, vi har 12 point med 8 point ned til bunden nu. Og det er vigtigt at komme væk dernede fra, så vi kan spille frit. Og så er det vigtigt, at vi i år igen, modsat de andre år, ikke læner os tilbage, men arbejder videre og bliver ved med at lave flere point og skabe afstand til bunden, og så måske bide os fast, hvor det er lidt sjovere. I er jo pt. Rimelig hårdt ramt af skader, og nu venter en landskampspause, lige en pokalkamp i næste uge. Hvad kan vi forvente af kampen i Randers efter landskampspausen? Det har lang tid til, men det vigtigste er, at vi får mange spillere tilbage. Der er rigtig mange, der er ude med skader, og de ser ud til at vende tilbage, næsten alle sammen. Så det er vigtigt, at vi får noget bredt igen. Vi har lidt under de her skader, og det er selvfølgelig dejligt at få alle mand tilbage, og det øger også niveauet til træning. Programmet blev præsenteret af Oddset.